Kambodjanerne er meget religiøse, og 95% af befolkningen er buddhister. Man ser religionen overalt, i gadebilledet, ved templerne Angkor Wat og Taprom og i klostrene. Mange steder får man tilbudt at blive velsignet mod et lille honorar, og man kan tænde røgelsespinde, hvis man har lyst. Hvis man vil opleve religionen tæt på, kan man også besøge et munkekloster, hvor man som tak medbringer en gave til den. Det er en meget anderledes ferieoplevelse, men det kan anbefales at tage den med, hvis man vil ind bag kulisserne og opleve munkene på tæt hold. Her bliver man også velsignet af den øverste munk, hvorefter man får en rundvisning i munkeklostret, og der fortælles om det spartanske liv, munkene lever.